Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra New Balance. Her er vi færdig en super fed sneakers, model 574, i den her smarte, grå-hvide kombination, og så er der pink detaljer på. Det er den model, der er lidt bred i det, men den har selvfølgelig snørebånd, så man kan stramme den til, hvis man også har en smal fod. God fast hælkap, og der er ekstra støtte hele vejen rundt her, det stykke, der sidder her, som giver ekstra fasthed omkring hælen. Så hvis man går lidt skævt, så støtter den her altså enormt godt. Sålerne, gummi hele vejen under, blød og fleksibel at have på. Og mellemlaget, der ligger hernede under både det hvide og det pink, er stødeabsorberende. Det hvide er EVA, så det er noget meget blødt og let skum, som er stødeabsorberende hele vejen under. Den lavede kombination grå ruskind og nylon, og der sidder ruskind i stedet, den bliver slidt mest, så den er god holdbar. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.